Hvilken slags kærlighed er der? Ja, altså, hvad tænker du, når du stiller det spørgsmål? Altså sådan kærligheden til for eksempel ens forældre, og så også det sådan til ens venner, forskellen så. Ja, jamen, der er jo også hadkærlighed. Man kan jo godt have en, man holder rigtig meget af, men nogle gange også hader helt vildt, men det er jo også altså, det er kærlighed. Jamen, og så har man jo en helt anden kærlighed til sine venner og bekendte, kolleger, men det er jo nogen, man holder af, og derfor er man interesseret i, hvad der sker i deres liv. Det må man sige. Er det ikke kærlighed? Jo, jeg tænker, jeg larmer nok for nogen. Ja, du må godt lige være lidt stille. Kærligt stille. Tak. Kan man elske alle? Nej. Skal man være elsket? Og man skal være elsket. Jeg tror, at man har det bedst, hvis man føler, at der er nogen, der elsker en. Ja. Kan man leve uden kærlighed? Det er nok svært. Så er man nok et meget, meget simpelt menneske, som ikke rigtig har nogen bekendtskaber. Og så lige sidste. Hvorfor er kærlighed vigtigt? Jamen, det er da rart at føle sig elsket, og det er en del af det at leve.